Hej igen. Så blev det delt med weekend. I torsdags, der gjorde jeg jo klar til det, jeg skulle lave i dag. Og jeg vil ikke fortælle, hvad det var, jeg skulle lave. Det skulle I selv gætte. Det var altså fornemt, fordi det gætte de fleste af her. Jeg skulle lave på stolpen derovre. Den fik jeg lige drengene til at lige bruge et hul med håndsvinget. Og så sætte den ned. Og så har jeg skåret alle de brædder her. Sådan en masse her, den der gamle palle, vi skilte ad. I kan se videoen lige herop. Og det blev jo selvfølgelig, som de fleste har skrevet. Det skal være sådan en skilte. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvis I ved det, kan I så ikke lige skrive det. Skilteskov, skiltetræ, et eller andet. Det, der er ikke andre, der er sådan en stående, tror jeg ikke, af almindelige mennesker. De står i sommerland og zoologisk have og i nogle lufthavn og sådan noget med et skilt til meget langt væk. Det skal vi simpelthen lave her. Jeg sad og lavede nogen i går aftes med skole til ungerne. Og hvad har vi? Den her må man ikke mangle. Hvad vej til Flikgård? Ned til grænsehandlen. Så er der en til Djævløen. Og hvad er der? Tyrol og Island og selvfølgelig den her. En pil, en vejviser til Stens kreative værksted. Selvfølgelig skal den med. Sten, han laver YouTube-videoer for voksne mennesker også, hvor han laver alt, hvad der kan gå i stykker i hjemmet, eller i haven, eller et eller andet, og opfinder en masse andre sjove ting. Det er altså en kanal, der er værd at gå ind og se. Og han bor ikke så langt væk, så jeg tænker, jeg skal da have en vejviser, eller et skilt ud mod Sten. Så han har fået sin egen helt derude i ingenmandsland. Men jeg tænker, nu skal vi have skrevet noget kilometerantal på, og så skal vi have skruet den på pælen bagefter, og så se, hvordan det ser ud. Men jeg har jo nogen, der ikke er skrevet på. Og jeg tænker, der kan I vælge. Der er en 4 stykker, ellers så laver vi nogle flere. Så har I en god idé, så skriv det lige ned i kommentaren til, hvordan eller hvad der skal stå, og hvor det skal pege henad. Der bliver kun nord, syd, øst, vest. Det bliver ikke nord-syd, eller nord-syd, det hedder det jo ikke. Sydøst og sådan ting. Det bliver bare den vej. Fordi man kan ikke komme herfra alligevel andet, end hvis man kører op til vejen. Så jeg tænker, nu får vi lige malet, hvor langt der er til de forskellige ting. Og jeg ved det ikke, men det ved min ven Google. Eller GPS'en. Og et par stykker skolen og ud til Stens kreative værksted og sådan noget. Der ved jeg godt, hvor langt der er. Og Djævløen har jeg skrevet. Så jeg skriver lige, jeg maler lige nogle kilometer på, og så kan vi hænge dem op bagefter, og så se, hvordan det ser ud. Fuldstændig tosset det her, men sådan er det. Man får skøre idéer, og livet er ikke sjovt, hvis ikke man fører alt det der ud i virkeligheden. Vi maler lige kilometer på. Så kom der kilometer på. Der er 398 km til Sverige, Helsingborg. Nu skal vi have skruet dem op. De vejer bare ingenting. Sådan noget tørt pallebrænd. Så jeg tænker, at den her, kan jeg holde den? Den skal sidde her. Jeg ved godt, at den sidder lidt lavt, men det kan jo være helt ligegyldigt. Den skal jo helt fyldes op. Så har vi en her. Island. Der er 1809 km til. Den tror jeg, vi sætter. Sætter vi her. Det er i hvert fald den vej der. Vestpå. Sådan, og til Djævløen,
188 km. Det må være lige over på den anden side af broen. Altså når man kommer fra Jylland, så giver det et ordentligt bump i bilen. Sådan et stort bump. Når det bump er overstået, det hedder Fyn. Så går man til Djævløen. Ja, jeg ved det godt. Vi er selv overfra, men nu har vi boet herovre i 7 år. Det er det bedste, vi nogensinde har gjort. Både for os og vores børn. Og pengepunkten. Og vi har det eddermame godt herude. Det, som vi har købt hus og jord og grund for, jamen, det kunne vi jo ikke engang få et kolonihavehus for på Sjælland. Så det er hyggeligt, men 188 km til Djævløen. Det var de første. Så skal vi bare have de næste på. Så skal de næste på. Det bliver helt vildt godt, det her. Denne her. Skolen. Det er også den vej, hvor børnene går til skole i bus. Det bruger man jo herovre. Så kører de i bus til og fra skole. Så nu kan jeg huske de andre. Finde ud af, at der er 300 meter til skolebussen, men der er 8 km til skole. Hvad tager vi så? Den her. Ja, den må vi simpelthen ikke glemme. Det er der, hvor vi henter billige sodavand. Det er Flækgård. Den skal ikke mangle. Og det er jo stik den vej. Det er stik syd. Jamen, det bliver jo... Jeg ved ikke lige, hvad min kone siger, når hun kommer hjem. Så er det. Så har vi en af de andre vigtige. Stens Kreative Værksted. Genial, mand. Så selvfølgelig skal jeg have et skilt op ud til Sten. Jeg tænker, det skal være heroppe. Du står selv der lige lidt. Og hvad har vi så tilbage? Tjol. Med 1.254 km. Den tror jeg. Den sætter vi op over skolen. Den skal sidde lige der. Det er da meget sjovt. Og Stens Værksted, den går lidt nedad. Det er nok fordi, der ikke er mere end 13 km. Det synes jeg er fedt. Men ved I hvad, jeg skal lige vise jer, hvad der skal ske her i næste uge. Hvad for et projekt, jeg så har fået, som jeg skal i gang med. Så prøv lige at kigge med her. Prøv at se her. En gammel støbejernsbænk, hvor de gamle skruer, det stadigvæk hænger. Eller fået. Jeg har selv fundet den i jernkassen over på genbrugen. Jeg ved jo ikke, hvor bred den skal være eller noget. Den skal helt klart have en ordentlig tur med stålbørsten. Så skal den have noget grunder og så noget maling. Jeg har noget fra en gang, jeg havde en gammel traktor, som jeg aldrig nogensinde fik malet. Så den får det der grunder, og så bliver den hvid. Og så skal jeg have fundet noget træ, som har den længde, jeg nu skal. Jeg ved ikke hvad. Hvis nogen af jer har et billede af sådan en her, eller et eller andet, færdig. Der er sådan noget flet, støbejernsflet i ryggen. For jeg ved jo ikke helt, hvordan den skal se ud. Men ellers så kommer den bare til at se ud som Hr. Pedersen. Så han vil have det, eller som det bliver. Den der, den skal jeg i gang med næste uge. Jeg synes, den er så fed. Den ved jeg. Den vil min kone blive glad for. Når den bliver lavet. En ordentlig tur med stålbørst, og så skal den males. Og så må vi se. Jeg kan se, der skal være 1, 2, 3, 4, 5, 6 brædder i bunden. 5 brædder i bunden. Og så skal der et eller andet udenom på ryggen. Så har jeg nogle gode idéer. Så hjælp lige med det. Så...
så vi kan få en fin bænk til at stå herude også. Der er lige et par stykker, der har stillet mig et spørgsmål. De spørger, om jeg optager mine videoer lang tid i forvejen og gemmer dem og lægger dem op. Og det gør jeg ikke. Samme dag, som de var optaget, i dag, der er det lørdag morgen. Der er stadigvæk nogen af dem, der sover derinde. Så går jeg ind, og så lægger jeg videoen op. Et par enkelte gange er det sket, at det første er kommet op dagen efter. Det er, fordi vi har noget møg internet herude. Jeg bruger cirka kvarter 20 minutter på at lige få den klippet til. Der bliver ikke klippet ret meget ud. Heller ikke alle fejl og alt sådan noget, fordi det er jo menneskeligt at fejle. Det her, det bliver så videoen for i dag. Det der, det synes jeg eddermame bliver sjovt. Og vi skal jo have mange flere brædder på. Så husk lige, hvis I synes, der mangler et eller andet sted, det peger hen, for der er plads til rigtig mange, så kan I skrive ned i kommentaren, om vi skal vise vej til familien Frederiksen, eller zoologisk have, eller et eller andet. Så laver vi lige et par skilte til at skrue på. Det kan også være, at der er en eller anden, der har fødselsdag. Så skriver vi det, og så skriver vi på, at onkel Knud, han bliver 80 år i den retning. Eller den, eller den, eller den, eller et eller andet. Jeg håber rigtig, rigtig meget, I vil se med i næste video, og I vil følge kanalen. Så tryk abonner, det er ganske gratis. Sådan er det, det er der ikke meget her i livet, der er. Og så skal man jo huske, ligesom både den der og bænken, der skal til i næste uge. Kan det staves, så kan det laves. Også i genbrug til stort set ingen penge. Vi ses i næste video.